Det, som jeg har fået ud af at være på stifinder, det er, at jeg er blevet meget mere bevidst om de prioriteringer, jeg laver, både på mit job, men også med derhjemme med familien og personlige prioriteringer med fritidsinteresser osv. Den anden ting, som er super fedt ved stifinderprogrammet, det er, at der er folk med fra alle brancher, og lige præcis fra den branche, som hvor jeg er i, der var vi kun to, så det bliver ikke sådan en masse nørderi om faglige ting.